Vi er Københavns Petanqueklub, og vi har fået hjemmebane her i Enghave-parken. Vi har været så heldige at få lov at få en af de 2 pavilloner ved indgangen til Enghave-parken. Og i år der holder vi det, der hedder København Åben. Det holder vi her i Enghave-parken. Vi har tidligere holdt det på Hammergasbanen på Østerbro, og vi har holdt det på Bryggen. Men i år er vi rykket hjem, kan man sige, hjem til vores hjemmebane her i Enghave-parken. Og det er Nordeuropas største petankfestival. Vi har 500 mennesker, der kommer i morgen, lørdag den 26. og spiller dobbeltturnering i petank. Det er de bedste hold fra Sverige, Danmark og Norge, og nogle enkelte hold fra Spanien, Frankrig og Norge. Og så afgør vi, hvem der bliver københavnsmester i double. Søndag er vi i gang igen med trippelturnering. Begge turneringer er med forhåndsindskrivning. Men hvis man har lyst til at prøve noget petanque, hvis man har et sæt kugler derhjemme, eller man kan også låne kugler, så kan man komme midt på dagen, så laver vi nogle små turneringer, hvor folk kan skrive sig ind. De betaler en lille sum penge, og så spiller man en lille flaskespil, kalder vi det, hvor man spiller 2 kampe. Så alle er velkommen i Enghaveparken den her weekend. I dag lørdag og i morgen søndag kan man komme og se Stratego, og der er turneringer, og man kan komme og se den, og der kommer mennesker fra Frankrig, Spanien og andre lande, man kan komme og se det gratis. सामान और नाजरीन, ये इंगे पार्क है जो कोपेनहेगन कम्यून में वाक़या है। ये बिल्कुल कार्लसबर्ग रेलवे स्टेशन के करीब है। आप यहाँ आकर ये टूर्नामेंट देख सकते हैं। यहाँ कोई टिकट नहीं है। यहाँ फ्रांस की टीमें आई हुई हैं, स्पेन की टीमें आई हुई हैं, डेनमार्क की टीमें आई हुई हैं। आप यहाँ आकर ये सारा खेल सकते हैं। आपके पास एंट्री के लिए आपको कोई फ़ीस नहीं है।